Hej. Vidste du, at nettet er det mest effektive medie til at få nye kunder i? Problemet er bare, hvordan skal I finde hinanden blandt de over 3 milliarder daglige søgninger, som internettet lægger hus til? Vi er Krak Media Group, og det vi gør er at hjælpe små og mellemstore virksomheder som din til at få flere kunder via nettet, nemt og billigt. Det hele handler om, at dit firmanavn og din hjemmeside skal dukke op i toppen, lige der på første side af for eksempel Google. For dem, der ligger øverst, er dem, der klikkes på. Det hjælper vi dig med ved at benytte de værktøjer, vi har på hylderne. Det vil altså alt fra sponsorerede links, SEO, video og til både at bygge en velfungerende hjemmeside og en mobiltilpasset hjemmeside. Vi er desuden specialister og Danmarks eneste Google Premier SMB-partner. Så vi tør godt kalde os specialister. Kom i gang nu, så hjælper vi dig med hurtigt at få den synlighed, du har brug for at få flere kunder på nettet. Nemt og billigt. Gør det nemt at få kunder på nettet. Ring 88 38 38 51.